Nu lyder man sig op. Nej, hold da op. Mathilde, hun vil prøve at få mig til at grine, så jeg kan høre, hvor sjovt det lyder. Få mig så til at grine. Det bliver sådan en anden prut. Åh! Nu er munden, din røv. Ej, Mathilde. Få mig til at grine. Nå! Au! Der er den lortetelefon lige derovre. Så altså alle sammen. Alle ved jo, at Justin Bieber er en mega taber. Hvad sker der lige? Det ved jeg ikke, men jeg tror det er sådan. Det er lige ikke. Jeg tror det er en mur. Ellers er det min mor. Min mor. Jeg har tænkt tanken. Så jeg har tænkt tanken. Sådan der. Sådan her. Og skal vi løbe tilbage? Ja. Det var bare en hund. Der. Fordi en småmøde havde den. Ja. Så er det svare på. Nej, jeg skal igen. Stadigvæk svare på. Vil du kanten? Nej, skal det meget. Så vel.